Hej alle sammen, Dark Knight her. Velkommen til min nye YouTube-kanal. Jeg er en del af Nights from Denmark, og her er en Minecraft Let's Play. Sådan. YouTube. Yeehaw. Så starter vi. Tik-tak, tik-tak. Kom nu. Ja, Nights from Denmark har vi lavet nogle sjove videoer, som I skal tjekke ud. Og hvilket bare starter et mesa plateau. Yes. Vild start. Yes. Her kan jeg få red sand og hardened clay. Har lige prøvet at finde sådan en biome før. Det skal vi bruge i nærheden af. Ja. Lad os starte med at få noget træ. Ja. Vildeste start nogensinde. Jeg vil prøve at se, om jeg kan smide seed i description. Nå, jeg skal lige have... Ja, okay, den var på nu. Vi sætter den på easy, fordi jeg er ikke så god til Minecraft. Vi skal lige have noget. Yes. Masser af seeds. Sådan. Kan vi plante træ? Red sand. Yes, man får det endda som red sand. Yes. Jeg har aldrig fundet sådan en biome før, som sagt. Og hvis I lige kunne se noget Norton dernede, så var det ikke for... Men det er fordi, jeg ikke har sat mig helt ind i OBS endnu. Med det samme, jeg har sat mig ind i OBS, så vil det da blive opdateret med det. Jeg vil lige se... Er det ikke et andet biome, der kommer herover? Nej, det er det ikke. Det er dejligt med et stort af de her biome. Fordi at så vil det altid være hardened clay nok. Og jeg vil jo altid kunne farve det der. Er det også? Hold da op. Ja. Jeg ved godt, at det er lidt risikabelt at starte ud med sådan at løbe igennem biome, uden at lave en base. Som yes, man. Hvis jeg hopper i her, skifter det så til normal river biome ting. Okay. Så hopper vi lige op her. Vi skal smadre en sten. Og så... Ja. Så begynder jeg have en undervandsbase der. En base dernede. Tror jeg. Oh fuck. Sådan. Så har vi plantet nogle seeds. Ja. En pickaxe. Det er det, jeg manglede. Jeg vidste det.
Hurtigt. Jeg graver mig bare i den bjerg. Det vil være meget nemmere. Nu har jeg jo noget til. Bare lige til at finde lyn natten over. Putter jeg lige sådan en lille shelter der hernede. Ja. Jeg håber virkelig ikke, man kan dø af sult i men smid alt hvad I ved i comments. I hvert fald her de første par uger, der sørger jeg for alt bliver læst. Det er simpelthen fordi, at jeg mener ikke, det er godt, at en subscribers det ikke får alt at vide. Om man ikke selv hører på sine subscriber. Sådan. Har jeg altid en udvej, hvis jeg nu skulle blive angrebet sammen med jer. Minecraft er et svært spil, i stedet når du ikke har rigtig har nogen materialer. Gør godt med. Og det har jeg ikke rigtig her lige nu, så. Men mine venner i Nights from Denmark, det kan være, jeg er der dem nogen på et tidspunkt, men altså. Det er så selvfølgelig en singleplayer verden lige nu, så. Yes, det gror. Det gode nyheder. Sætter noget lys, sådan at det bliver ved med at gro. For at holde monster væk for at spawn. Alle kender vist problemet med at være lige spawner en zombie eller to inde i ens hus, og så som færdig. Jeg tror det her det skal være starten på en virkelig godt eventyr i Minecraft. Jeg graver lige et lille hul her. Og jeg kan se, at tiden den lige så langsomt begynder at rende ud. Så jeg skynder mig lige at lave en stone pickaxe. Bare lige for at komme godt i gang. Så har jeg lige den her til overs. Ja. Når jeg er færdig med den her let's play, så kommer der selvfølgelig andre ud. Der vil nok komme noget ticket og noget pixelmon på et tidspunkt, når jeg lærer, hvordan man downloader mods. Men selvfølgelig bare smid et link til en video, der viser det. Og jeg tror allerede, at jeg kan begynde at kigge. Yeah. Det her sted med lava, det er dejligt at have sådan et lille område.
Jeg tror jeg vil bygge herover, så jeg begynder at fjerne noget af det røde sand her. Lige mens at viden bliver færdig. Det her det bliver den allerførste episode. Og ja, der vil måske komme text repack på. Og hvis der ikke gør det, jamen så må vi bare spille default. Og så farm. Som I kan se her, der sætter jeg meget på, at jeg vil få flere afgrøder, når jeg udlægger her. Jeg skal nok okay. Og det er ikke her, jeg har optifine på. Det skal jeg selvfølgelig også. Der kommer på. Og ja, det her det bliver ikke den længste episode. Det bliver faktisk den hårdeste episode, tror jeg. Jeg gør lige sådan her. Sådan her. Og så må jeg sige tak for nu. Tak fordi I var med. Husk at gå ind og se på Epic Play, hvor mine venner sidder og spiller, og hvor jeg selv kommer med i nogle af videoerne. Og ja, der kommer faktisk en video, hvor jeg derude, hvor jeg er med i, hvor jeg faktisk er en medlem af Night from Denmark, inden jeg blev til Dark Knight selv. Og husk at like og subscribe, hvis I kunne lide videoen. Se